Hej, jeg hedder Julia, og det er mig, der står bag Det Simple Liv. Og det gør jeg, fordi jeg har brug for, at der er overensstemmelse mellem det, jeg siger og det, jeg gør. Jeg har små børn, og jeg har brug for at kunne se dem i øjnene, når de vokser op, og fortælle dem, at jeg gjorde mit bedste for at efterlade verden bedre til dem, end da jeg selv kom hertil. Og det betyder, at vi som familie forsøger at leve simpelt, at vi gerne vil skære ned på vores forbrug. Og det har den dejlige bivirkning, at vi faktisk også får mere tid til det, vi drømmer om. I praksis, så betyder det, at vi måske lever lidt mere minimalistisk end de fleste, men vi føler os ikke ekstreme. Vores børn har stadigvæk legetøj, og vi har også stadigvæk tøj i klædeskabet, men vi har nok noget mindre end den gennemsnitlige dansker. Og så går vi ret meget op i vores økonomi. Vi forsøger at undgå at bruge unødvendige penge, fordi det giver os mulighed for at nøjes med at arbejde deltid og få mere tid med vores børn. Endelig så lever vi også ret bevidst om vores klimaaftryk. Vi eksperimenterer med, hvordan man kan leve et meningsfuldt liv, som er sjovt og spændende, men som samtidig har den mindst mulige klimabelastning. Vi ved godt, at det ikke er os som familie, der kommer til at redde kloden, men hvis vi er mange nok, der gør det her sammen, så kan vi rykke den kollektive forbrugerudledning virkelig meget. Og derfor tager jeg rundt i landet og holder foredrag om at være klimabevidst forbruger. Jeg holder også individuelle sparring sessions med folk, der gerne vil se deres forbrug igennem, uanset om det så handler om klimaårsager, om det er for at spare penge, eller bare for at få et økonomisk overblik. Verden har simpelthen ikke brug for 6 danskere, der kan finde ud af at leve perfekt klimavenligt. Det vi har brug for, det er 6 millioner danskere, som alle sammen vil øve sig i at leve lidt mere klimavenligt hver dag. Og det håber jeg helt vildt meget, at du har lyst til at være med til.